Fortæl om teknologi ud fra skibe, søkort og navigation. I slutningen af 1400-tallet skete der en udvikling inden for skibsbygning. Det gjorde det muligt for spanierne og portugiserne, så de kunne lave en længere eftersøgning. På det tidspunkt var der 2 typer af skibe, karavellen og karakken. Karakken, som man kan se her, er et stort skib, som var bygget af træ og vejede omkring 500-600 tons. Det kunne komme helt op og veje 200 tons, og på grund af det store skib, havde skibet en stor lastevne, og der var derfor mulighed for at transportere meget frem og tilbage. Der blev også udviklet en ny form for armering, som bestod af kanondæk på det store skib. Det førte til en ændring i krigsførelsen til søs. Senere blev disse 2 skibe sat sammen, og der blev en ny skibstype. Den hed Caravella Redonda, som havde en manøvredygtighed, som ikke var set før. På grund af, at skibet blev kombineret med et regulært sejl fastgjort til et rå og et trapezformet sejl, var skibets evne mod vinden væsentligt forbedret. Ja, og nu vil vi snakke om søkort. I 1400-tallet havde navigatøren ikke mange hjælpemidler til rådighed, når man skulle ud på åben hav. Når en position skulle bestemmes, havde man søkort, som var tegnet og navigeret i portolaner, som var baseret på andre sømænds erfaringer og observationer ude på havet. For at kunne gøre kortene mere præcise, nedsatte man folk i forskellige kyster, som skulle vente på, at sømænd kom ind fra land, og så kunne give informationer videre omkring kystlinjer. Nedskrevne beskrivelser af sejlruter, havne og lignende blev samlet i portolanerne og kunne til sidst blive solgt til andre sømænd. Efter man havde fået kortlagt den kendte verden, kom der mere fokus på at præcisere skibets kurs og position ved hjælp af kompasset. Et kompas består af en magnetisk nål, der altid peger mod nord. Den bruges altså til at vise, hvilken retning man skal sejle i. Kompasset er monteret i en gyroskopring for at reducere virkningen af bølgerne. Kompasset blev med tiden mere og mere præcist og fik tilføjet en skala med verdenshjørnerne. Det er en kinesisk opfindelse fra omkring år 1000. Kompasset kom til Europa via det Indiske Ocean omkring 1185. Udover kompasset brugte søfarende også et astrolabium. Et astrolabium blev opfundet i Grækenland i antikken og videreudviklet af arabere. 1481 er første gang et astrolabium nævnes i forbindelse med søfart. Det bruges til at finde skibets position på havet i forhold til breddegraderne, og dette kan lade sig gøre ved at måle højden på et himmellegeme, f.eks. solen om dagen og nordstjernen om natten. Et astrolabium er en skive, som er inddelt i grader, hvor der på midten sidder en drejelig lineal. Man skal lade skiven hænge lodret ned og lade linealen pege på himmellegemet, hvorefter man så kan aflæse højden på skalaen. Derudover brugte de også en log. Loggen blev opfundet i slutningen af 1500-tallet, formentlig i Portugal, og spredte sig videre til både Holland og England. Man brugte den til at beregne skibets hastighed med, så man også kunne beregne den afstand, som skibet havde tilbagelagt. En log er et stykke træ, som er bundet på en lang line. På linen er der nogle knuder med bestemte mellemrum, de såkaldte knob. Hastigheden blev målt ved at kaste loggen i vandet og se, hvor langt skibet bevægede sig i forhold til loggen i løbet af 28 sekunder. Derefter talte man et antal knob og fandt ud af, hvor hurtigt skibet havde sejlet.